Altså, jeg vil sige, at hverdagen på højskolen er hektisk på den gode måde. Ja. Der sker hele tiden noget, som er noget, man gerne vil være med til. Mm. Både i fagene og også socialt og i vores fritid. Og, altså, vi får virkelig brugt de her omgivelser godt, synes jeg. Ja. Der er nogle ting, der er fastlagt. Sådan noget talks og live og sådan noget, hvilket er super fedt, fordi de, ligesom, der er noget faglighed over, men på den fede måde. Mm. Men også, at folk er mega initiativrige og sindssygt gode til at komme med ting, man kan lave om aftenen, for eksempel. Det er bare en inspirerende hverdag. Jeg tror, at man ikke finder særlig mange andre steder. Nej, det tror jeg ikke.